Lær at lave et nemt juledesign. Og jeg kan altså ikke tegne, så hvis jeg kan finde ud af det, så kan du i hvert fald også. Jeg starter med vores Diamond Polish nummer 16, French White. En helt hvid polishfarve. Den får 2 lag, der hver hærder et halvt minut, og så får den lige en effekt ovenpå med vores 308 Winter Wonderland. Og så blev det simpelthen juletræstid. Og det juletræ, det laver jeg med vores Sparkle Flashing lækre Diamond Polish nummer 300 Mistletoe Glitz. Og som sagt, jeg kan altså ikke tegne, men jeg synes faktisk, slutresultatet blev ganske fint juledesign. Men nu tegner jeg altså det her juletræ med vores Diamond Polish. Så tager jeg vores White Bright og laver et par effektstreger i den. Det er sådan lidt på må få. Og så tager jeg igen vores Sparkle Christmas nummer 298 Polish og tager mit dotting tool og sætter nogle små julekugler på. Og det er også bare lidt sådan på gefyld. Så tager jeg vores Sparkle 287. Og det kan jo også være en anden rød, som du synes. Det behøver ikke at være den. Det var bare lige den, jeg faldt over den her dag. Det handler bare om at få lidt forskellige farver på og fylde træet ud. Så kigger man heller ikke så meget på det der græn der. Og så laver jeg topstjernen. Og det er igen med vores Diamond Polish 298, som jeg blander med en lille smule af den hvide farvegelé. Så giver det en rigtig god effekt. Og husk at hærde imellem de her ting, du har lavet færdigt, så du ikke kommer til at svæmme ud. Se, det er da et super fint lille juledesign. Glædelig jul!